til at være en del af Obamacare, hvis man ikke har sygeforsikring gennem sit arbejde. Det er virkelig ikke noget, mange republikanske vælgere bryder sig om. De vil gerne have, at regeringen i Washington blander sig i så lidt som overhovedet muligt, og overhovedet ikke, om man skal betale mange hundrede dollars om måneden til en sundhedsforsikring. Det mener mange republikanere også, den vi har talt med, skal være folks eget valg. Derudover, så forestiller nu, at du betaler 2500 kroner til en sygeforsikring. Det er du tvunget til at gøre, ellers bliver du straffet og får en bøde. Betaler 2500 kroner til en sundhedsforsikring. Hvis det så sker der noget, du vil køre over en bus, det gør du forhåbentlig ikke, Dennis, men hvis nu vi forestiller os den her situation, og du slår dig rigtig alvorligt, du skal på operationsbordet, så er det jo ikke sådan, at du får alt betalt. Slet ikke. Så er der en selvrisiko for mange af de her forsikringer. En selvrisiko, den kan sagtens være på 30.000 kroner, 40.000 kroner, 50.000 kroner. De penge er der mange mennesker, der simpelthen ikke har. Dem skal de så ud og låne. Mindst